Det er den 9. april 2024. Jeg er Amanda Heslå, og jeg sidder i Ullerslev sammen med Sara, der ejer af Tattoo Tech'et. Sara, må jeg godt optage dig? Ja, det må du gerne. Fantastisk. Det her er et antropologisk interview til EUP 2024 sommer omkring Tattoo Tech'et og markedsføring og markedsføringsmix med fagene afsætning A og kulturforståelse B. Yes, så er det på plads. Super. Så hej Sara igen. Hej. Kan du fortælle mig lidt omkring dig selv? Ja, jeg hedder Sara, og jeg er lige blevet 25 år. Jeg har altid elsket at tegne, og har tegnet altid. Jeg kan ikke huske, at jeg aldrig har tegnet. Da jeg blev lidt ældre, begyndte jeg at male meget akryl på lærredet. Men det har altid været sådan blyant og papir, jeg er faldet tilbage til. Men elsker også andre former for at være kreativ. Og så bor jeg i Langtved med min kæreste Martin og vores hund Bosley. Ja, og jeg startede, eller det er ikke, skal jeg bare fortælle? Ja. Og så startede jeg i lære som tatovør, som var det, jeg tror lige jeg var blevet 19 år. Skal jeg fortælle mere? Du fortæller videre, og så stiller jeg bare spørgsmål. Okay. Vi har bare en samtale. Du skal ikke tænke på det som et interview. Det er bare en samtale. Okay, bare en samtale. Skal jeg bare fortælle om tatoveringer? Jeg tænker ikke, du vil høre om min familie. Du må godt, hvis du vil. Det er bare en samtale. Jeg skal da, hvis du når for langt væk, så skal jeg nok rette dig tilbage igen. Okay, så super. Men i hvert fald, jeg startede lære. Jeg mener, det var som, jeg lige var blevet 19 år. Så det var mega fedt, at jeg startede så tidligt. Også at jeg sådan fandt det, jeg skulle så tidligt, det var også mega fedt. Synes jeg ser, at andre, de sådan, ikke at jeg siger, at jeg er mega ung, men når andre sådan siger, at hold op, er du ikke ældre i forhold til, at du har dit eget sted, og du er blevet udlært for nogle år siden. Altså sådan, men det er jo nok, fordi mange andre, de under uddannelse stadigvæk, eller ude at rejse, eller et eller andet. Der har jeg sådan været meget målrettet fra starten af. Og så er det bare fedt, det også sådan, kunne blive gennemført. Så startede derude, og det var nede i Main Street, dernede i Nyborg, som du havde læst om. Så. Hvordan var det at arbejde i Main Street? Det var, både og. Altså sådan, jeg var jo mega glad for det, det var jo helt vildt fedt, og det første sted, jeg lagde mit portfolio, var også der, jeg kom ind, og jeg var selv fra Ullerslev af, så det var jo rigtig fedt. Jeg ville gerne have lærepladsen nede i Nyborg, Main Street dernede, så jeg var jo mega glad for det, men ja, efter alt det, der skete dernede og sådan noget, så blev det selvfølgelig lidt anderledes. Ja. men jo, jeg var da mega glad for at være dernede, og helt vildt glad for alt det, jeg har lært at kende igennem det, og alt det, jeg har lært dernede også. Det er helt sikkert. Ja. Du tatoverer jo det. Det er jo... når man kigger på tatoveringer alene, hvordan man ser tatoveringer, det har jo ændret sig mega meget her i de sidste 50 år. Ja. Jeg tænker, det er du også godt selv klar over. Ja, meget. Meget mere almindelig og accepteret den dag i dag. Hvordan oplever du sådan kulturen omkring det? Du skal ikke tage dig af ordet kultur der, du skal bare sådan generelt det miljø, det er omkring tatoveringer. Det synes jeg også helt klart er blevet mere sådan blødt, eller hvad skal man sige. Det er ikke længere de der kældre, hvor der er lusket, og der er mørke vinduer, og du kan næsten ikke se derned, og sådan, det er sådan lidt mystisk, og ja, det er der nok stadigvæk sådan nogle steder, men det er helt klart ikke det, som fylder det meste af billedet, som hvis man lige spoler bare 10-15 år tilbage. Der var det de der hårde gutter, der sad og tatoverede, og så der er helt klart sket noget, og også dem, der så bliver tatoveret, er i hvert fald de kunder, jeg har, er ret bredt. Jeg har både dem, der lige er fyldt 18 år, som skal have deres allerførste, og så har jeg den ældste tatoveret er 82, ikke? Så det er jo et mega bredt spænd, og det er ikke bare rocker eller andet. Altså, det er alle mulige forskellige typer. Ja, det kunne jeg nemlig også godt tænke mig at spørge lidt mere ind til. Det er, både hvem din målgruppe er, hvem du prøver at tiltrække, men også hvem der i realiteten kommer her til dig. Ja, altså jeg vil sige sådan, i forhold til markedsføring på min Facebook-side, så det der med, hvem jeg sådan prøver at tiltrække, der
ikke fordi det sådan skal lyde arrogant overhovedet, men jeg er jo mega glad, og jeg er jo så taknemmelig og mega heldig for, at jeg poster billeder af det, jeg laver, uden at sådan skulle lave sådan, jeg ved ikke, hvad det hedder, men hvor jeg sådan laver sådan bestemte annoncer. Og promovering, ja. Ja, altså sådan, der er jeg jo mega heldig, at det kører mund til mund, så jeg vil sige, at jeg sådan vælger ikke at sige, jamen jeg vil helst have dem på 18 til 30 år. Overhovedet ikke. Jeg elsker det bredt. Det synes jeg. Jeg kan ikke var det, du spurgte om, hvem om hvem der i realiteten kommer til dig. Ja, og det er, altså, det er meget forskelligt. Det er det virkelig. Det er både, altså jeg kan godt lide at snakke med kunderne, når de er hernede, også fordi vi lærer jo hinanden at kende, når man er her nogle gange og nogle timer og sådan noget, så det er jo både, altså, nogen, der er studerende, og jeg har også haft en, der er professor over ved Roskilde Universitet, og altså, så det er jo i øst og vest, det er ikke fordi man sådan, at jeg kun har nogen, der arbejder i butik eller et eller andet, altså sådan, det er meget bredt, synes jeg. Vil du sige, at du oplever, at din kundebasis måske er lidt anderledes end nogle andre tatovører er? Altså dem jeg selv kender og følger på de sociale medier, der synes jeg, at jeg fornemmer lidt det samme. Men det er nok også fordi, man tit spejler sig i dem, der måske altså, ligner lidt sig selv-agtigt, og den person man er. Fordi jeg tror også lidt på, at altså, er jeg syg, så kommer der jo ikke en anden en at tatovere for mig. Havde jeg en ansat, nu har jeg jo prøvet at have haft kollegaer nede i Nyborg, jamen hvis jeg stadig var syg, så tog den anden kollega jo ikke bare lige over, for det er ved Sara, der er blevet booket tid, eller det er ved mine kollegaer, der er blevet booket tid. Så jeg synes, tror også, det er meget sådan, hvordan man er som person, hvem der så, hvilke typer der kommer til. Fordi jeg har tit hørt, hvis man kun har skrevet sammen, at de har tit tjekket ud, sådan, hvordan jeg så ud, hvis der var billeder af mig, fordi de var bange for, at det bare var sådan en, du så jeg tror også, at det er sådan lidt, hvordan hvad man selv udstråler, hvad for nogen, der så har lyst til at komme hen til en. Nej, men det er præcis, det er også noget af det, jeg skal skrive om, og det der med oplevelsen af, at du prøver nok at finde en tatovering, der passer, tatovør, der passer til en selv. Ja. Og jeg tænker, der er ret mange befolkningsgrupper nu, når tatoveringer er begyndt at blive mere mainstream og mere acceptabelt, så er der nok mange, der ønsker tatoveringer, som ikke har lyst til at gå til en traditionel, der mener ikke stilart åbenlyst, men du ved, det man forventer, når man er tatovørkunstner. Af den ene eller anden grund i forhold til sikkerhed og bare føle sig tryg og lignende. Ja. Der tror jeg helt sikkert, der er sket noget fra, igen 10-15 år siden til bare siden jeg startede i lære, at der er meget mere. Det er fordi mine forældre er også meget tatoveret og er blevet tatoveret også, da jeg var yngre, og der har vi jo også tit snakket om, sådan, hvad for nogle oplevelser de havde kontra nu. Nu kommer de selvfølgelig til mig, men da de startede med at blive tatoveret i sådan rigtige butikker og ikke på markedet og sådan noget, som det var meget førhen, der var der jo ikke sådan så mange rigtige butikker, udover at du skulle til København i starten. Så det var, jeg tror virkelig, det har meget at sige, sådan, hvordan man selv er, hvad man så har lyst til at komme ved. Og så, jeg har tit hørt, sådan, du ligner ikke en tatovør, men jeg tror også, altså, jeg følger en tatovør også på Instagram, som ingen tatoveringer har overhovedet, så det er jo altså meget forskelligt, Okay, så vi kommer nok tilbage til det. Jeg tænker, vi bare hopper lidt rum. Det er bare en samtale, vi har kørt det her jo. Hvis vi lige hopper over til det der med sociale medier og alt det der, fordi det er bare lige for det record her. Jeg har i hvert fald ikke kunne finde nogen sociale medier ud over en Facebook. Hvilket jeg studsede lidt over, fordi jeg føler, at tatoveringer er det er billedet kunst. Instagram burde være stedet at være af min oplevelse i branchen, og som et af de steder, hvor der er rigtig meget tatoveringskultur, der finder sted. Ja. Jeg vil give dig helt ret. Så hvorfor har du valgt ikke at have en Instagram? Ja, altså jeg har en Instagram faktisk, der også hedder Sara Ardenink, ligesom på min Facebook-side. Men hvad hedder det? Den har jeg har nogle få billeder derinde, og jeg tror sådan 4-5 billeder. Det er slet ikke noget, jeg er aktiv på, desværre. Jeg har sagt til mig selv lige siden jeg startede op selvstændigt, fordi der var noget i Main Street, der arbejdede et andet sted, der var jeg ligesom ansat, så jeg havde min,
altså jeg tog billeder af det, og så var det ligesom chefen dernede, som man sendte det til, og så postede han det på Main Street side. Yeah. Så var det, at jeg... ja, det er sådan noget andet. Men jeg blev lidt træt af måden, det kørte på i forhold til booking og sådan noget, så jeg spurgte ham, om jeg måtte lave min egen Facebook-side og booke ind, selvfølgelig igennem firmaet, jeg var ansat i, men sådan selv stå for en del af bookingen ved dem, der henvendte sig. Så det var der, min Facebook-side kom fra, og der valgte jeg bare at kalde den Sarah Art & Ink dengang, og så var det ligesom der, at jeg fik mange af mine kunder over på, når de havde været nede ved mig, at så kunne de, hvis de havde spørgsmål eller et eller andet, henvendte sig til min Facebook-side, Sarah Art & Ink. Og der havde jeg også min Instagram, men jeg var ikke aktiv på den. Og så da jeg startede op selvstændigt, så havde jeg jo heldigvis stadigvæk min Facebook-side, Sarah Art & Ink, hvor mange af mine kunder var jeg jo så heldig, der var derinde, så jeg kunne have sådan en direkte kanal, jeg sådan kunne få fat på dem og fortælle, at jeg åbnede op og alt det her. Og så er det jo på den måde, jeg sådan har booket kunder ind, og der havde jeg jo sagt til mig selv, at jeg rigtig gerne ville i gang med det med Instagram. Netop som du selv siger, Amanda, fordi der er... Jeg elsker, altså jeg sidder jo selv og følger tatovører på Instagram, men ja, og jeg har haft nogen, der har sagt til mig, du kan jo bare connect dem. Ja, og der er jeg sådan måske lidt firkantet, men jeg følger nogen på Instagram, og så følger jeg nogen på Facebook, og jeg kan godt lide at se forskelligt. Jeg gider ikke se det samme 2 gange, så vil jeg sådan unfollow-agtigt, så derfor har jeg ikke noget derinde. Ja, det er en dårlig undskyldning. Men ja. Det leder så lidt videre til noget andet, fordi så har jeg fået halvt svar på et andet spørgsmål, så hvorfor din Facebook-side ikke hedder Tattoo Tech'et. Ja. Og det er simpelthen fordi, det er så åbnet op hernede, fordi det skete ret, altså 1. december, og så havde jeg første kunde hernede 1. februar, så der var mange beslutninger, jeg skulle tage ret hurtigt, og ikke få lyde alt på pædagogisk, men jeg kunne bare sådan... Det var jo Sarah Art & Ink, som folk de vidste, der kunne du gå ind og finde mig inde. Så jeg snakkede meget med min kæreste om jeg sådan skulle lave en skråstreg, og så skrive Tattoo for eksempel. Og så var jeg sådan, det er også et langt, altså det er fandme et langt Facebook-navn. Så var jeg sådan lidt, nej, men ja. Og så havde jeg lavet visitkort faktisk, og der står min Facebook-side på, og der stod jo ikke noget med Tattoo. Så det er faktisk af den årsag af, at jeg var lidt nervøs for, om folk de ville blive forvirret, hvis jeg lavede en Tattoo side. Fordi hvis jeg ændrede mit, og det, der ved du nok meget mere, men det var fordi, hvis jeg ændrede mit Sarah Art & Ink til Tattoo, eller Tattoo Sarah eller sådan noget, det er fordi, altså det jeg tror, jeg lever, eller hvad skal man sige sådan, det jeg godt selv kan lide ved at komme med en tatovør, det er, at det er direkte kontakt, det er en direkte kanal, det er ikke ligesom, der var noget Main Street, du skrev, og så var der en anden, der svarede, og så kunne jeg få besked eller gå ind og læse, hvad I havde skrevet om. Det er mig, der svarer, det er mig hele vejen igennem. Den der personlige kontakt, det kan jeg godt lide, så jeg tror måske også, at det går lidt, at det er så mit navn, der står der. Altså, at de ved, at det er Sarah, de skriver med, og ikke en eller anden fra Tattoo. Nu er det jo også kun mig, men ja. Så jeg ved ikke, om det var godt eller skidt, for jeg har haft nogen, der har sagt til mig, at de ikke kunne finde mig, når de googlede Tattoo. Og så har jeg været sådan lidt, nu har jeg jo fået det på min dør og på visitkort, så jeg har ikke lyst til at ændre det nu. Så det jeg har valgt at gøre derinde, ligesom du måske så, det var mit coverbillede, så er noget med mit logo, så at jeg håber, folk sådan kan genkende det lidt. Det er jo så lidt i forhold til det der med, lad os lave knækket, altså, hvad har du overvejet at putte det i parentes bagved? Eller noget, bare for det dukker op på Google, når man googler dig. Bare være sådan en lille parentes, Tattoo, parentes slut. Ja, fordi hvis jeg gør det, hvis folk så søger efter det her Sarah Art & Ink, så vil jeg jo vel stadigvæk komme op på Facebook, selvom jeg så hedder noget lidt mere. Okay, det har jeg ikke tænkt på. Nå, men det ryger i rapporten, så. Det får jeg lige næste gang, du der kigge, så hedder jeg. Hvad er det til efter den 19. april, tak? Så det er ikke bare lige, når jeg har været inde, og jeg skal lave forslag og lignende jo til... Okay. Ja, jeg skal lidt analysere din virksomhed og være sådan lidt, hvordan promoverer du så? Hvordan fungerer det? Det må du ikke tage personligt. Så du roaster mig bare på, hvor dårlig jeg er. Jeg kommer også til at
kommer vi til at være sådan lidt, det her det der fungerer rigtig godt, det er det, vi skal drive videre. Ja. Jeg kommer til at være sådan lidt forretningskold og kynisk, og være sådan lidt. Så vi ser jo her, at de personer, der kommer til, hvor jeg så kigger statistikmæssigt, ved vi jo, at så falder folk fra her i svinget. Okay, og så, ja. Ej, fedt, så jeg får også noget ud af det jo. Ja, fedt. Du får gratis konsultation med en markedsføringsekspert, som så ikke er uddannet endnu, men er godt på vej. Giv mig 2 måneder, så er vi der, ikke også? Yes. Ja. Fordi hvordan også, jeg ser jo, at du poster hver dag på Facebook, så vidt jeg kunne se mig frem til, det er nærmest hver dag. Ja, jeg prøver på at poste sådan hver dag, eller hver anden dag. Nogle gange springer jeg søndag over, fordi jeg tit arbejder mandag til fredag eller lørdag med, og så synes jeg også, det er meget rart, at jeg måske har en dag, hvor jeg ikke lige behøver at gå ind og tjekke, fordi jeg ved, at jeg ikke har postet noget, eller hvis der er nogle kommentarer eller noget, man lige skal kigge på, så jeg prøver sådan at prøve sådan hver dag, hver anden dag. Og der bruger jeg det der business site app, et eller andet, hvor jeg kan planlægge det. Det gjorde jeg ikke i starten, da jeg startede selvstændigt. Ja, og det gjorde bare, at om morgenen, når jeg mødte ind, nu møder jeg sådan klokken 7 om morgenen cirka hernede, og så er jeg kun klokken 8, så sådan, i den time der fik jeg bare ikke postet noget. Og når jeg havde fri, så du ved, så har man bare en masse fede billeder, men ikke kommer ud med det. Så da jeg opdagede, at man kunne gøre det, helt klart, det nyder jeg virkelig. Jeg har faktisk her for, er det næsten 1,5 måned siden, tror jeg, at jeg fik, kunne planlægge, eller jeg faktisk fik planlagt sådan 3 uger frem, tror jeg det var. Det var i hvert fald, eller var det en måned, det var i hvert fald sådan så, at appen sagde, at nu kunne jeg ikke lægge flere ind, hvor at det var egentlig ret fint, for jeg havde noget at poste, så var det ret fedt at være, ellers så plejer jeg at være cirka en uge, 2 uger frem. Så der er mange kunder, der sådan, fordi jeg har valgt, og det ved jeg ikke om er taktisk, men det bliver postet 9:30, eller klokken 9:30, ja. Og så har jeg haft, når jeg så har kunder, så er der nogle gange nogen, der siger sådan, hvis de sidder på Facebook sådan, ej, du har lige postet det her, men du siger, ja, det er den, du ved, ja, bare rolig. Ja. Jeg kommer til i rapporten at undersøge, hvornår det er bedst for dig at poste. Ja. Så det har man statistikker på. Jeg kommer også til at analysere din målgruppe og lignende, og så finder jeg ud af, hvornår passer det den bedste, du poster. Så. Ja. Ej, fedt. Mega godt. Ej, jeg vidste slet ikke, at du ved, at jeg også fik noget sådan... Du kommer til at læse det, og så kommer du til at være sådan lidt, hvordan fuck ved hun det? Ej, det er dejligt. Det er godt. Nu håber jeg, at du ikke bliver for fornærmet over det, ikke også? Nej, overhovedet ikke, fordi det er også, hvad kan man sige, trøster lidt i gode øjne, eller hvad skal man sige, mig selv med, det er jo, at det jeg har gjort indtil videre, har jo fungeret. Jeg har booket, jeg er jo mega heldig, jeg har booket, i hvert fald minimum altid, som cirkus altid en måned, 1,5 til 2 måneder frem. Så jeg tror også, jeg ville sætte mere sådan hårdt ind på det, hvis jeg så vidste, hvad jeg skulle, og også 2, hvis jeg kunne se, jeg skal et behov for mere. Ja. Men helt sikkert, når jeg læser det, så vil jeg jo helt sikkert gøre det, du siger, men det er jo mega fedt. Så må vi da håbe, det går opad og ikke nedad. Du implementerer mit, og så bare styrker. Så, er der nej. Du skriver til selv, så du var sådan lidt, fik hun Jeg skulle også møde med min opgavevejleder her jo, for jeg skulle lige godkende. Jeg var sådan lidt, hey, jeg har fundet den her biks. Kunne vi lige mødes? Og han var sådan, jeg fortalte ham, jeg har fundet en tatoveringsbiks. Så var han sådan, det lyder som en dårlig opgave, og jeg var bare sådan, okay. Og så var jeg sådan, må jeg lige forsvare den? Og så var han sådan, okay, det går. Og så jeg forsvarede, jeg var sådan, prøv at se, jeg har fundet den her artikel, og du kan se her, fordi han var sådan, hvad fuck vil du skrive om i markedsføring og kultur i tatoveringsbranchen? Og jeg var sådan, prøv at tænke på det, der er masser af kultur. Og så var han sådan lidt, men, og så var sådan, prøv at se på kulturskiftet. Og så var han sådan, men det er jo efterhånden gamle nyheder. Så var sådan, jeg vil prøve at tænke på den dag i dag, nu kommer jeg lidt til at sige nogle fagord, dem skal jeg bare ignorere. Prøv lige at tænke på den dag, det senmoderne kulturskifte, hvor det er individets storytelling, der virkelig tager det. Det er jo tatovering, vi er jo alle sammen bare blevet kæmpe læret. Ja, og så prøver man jo at finde tatovører, der passer til en. Jeg fik ham over på og så til sidst var han sådan, det tror jeg bliver en god opgave. Ej, hvor du god, Amanda.
Det er også dårlig stil, han bare er sådan. Det bliver dårligt. Ja. Ja, men han prøvede jo på at beskytte mig, for det havde været noget skrald nu, når jeg kun har 2 uger til at skrive mellem 12 og 17 sider, hvis jeg bare havde stået og været sådan, det kan ikke skrives. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Så er det også fedt, du bare kaster lige tilbage ud der. Han havde også spørgsmål omkring din Facebook-side til gengæld. Det var det, der solgte det, for jeg var sådan, prøv at se her. Se noget skræmmel! Ej, det er rigtigt, det. Jeg sagde ikke det ord, men jeg var sådan lidt tæt på. Jeg var sådan lidt, der må være en god historie her, fordi du kan se, hun har kunder, og du kan se, det virker, og du kan se hendes historie, og det, men man kan ikke finde hende på Google, sagde jeg. Ej, jeg føler mig sådan lidt dum lige nu. Ja. Altså, jeg ved faktisk, og igen, hvad du skal fokusere på, det er, at du får det til at køre rundt. Ja. Og det må være et tegn på succes. Du må gøre et eller andet rigtigt. Ja, det er også rigtigt. Ja. Og det er også derfor, jeg, eller ikke derfor, men det er et af grunden til, at jeg heller ikke prioriterede, da jeg startede op en hjemmeside, fordi at jeg bare, igen, undskyld på pædagogisk, kunne mærke i maven, at det er slet ikke der. Jeg har kunderne, altså hvor jeg er fat i kunderne. Helt sikkert tænker jeg, at der er noget professionelt udad til, at man kan se en hjemmeside. Også som du selv siger, fordi det er meget med billeder. Altså man vil jo gerne se, hvad tatovøren har lavet. Der er det jo også måske lidt mere pænt og overskueligt og rent inde på en hjemmeside end en eller anden Facebook, hvor der står 1000 ord. Men jeg synes også nogle gange, at altså, det der med, at der sidder en tekst, og noget, der holder mig lidt tilbage på Instagram, det er fordi, jeg ved ikke altid, hvad jeg skal skrive. Og jeg ved godt, jeg kan skrive lidt det samme som på Facebook. Og jeg har faktisk uden pis, altså her de sidste 3-4 uger har jeg sådan prøvet at filme noget mere. Ja. Jeg har ikke sådan noget stativ og sådan noget, men det har jeg tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig, sådan, for det kan jeg jo godt selv lige at se andre tatovører, men jeg har sådan prøvet at filme sådan, okay, stencil, og så det filme lidt det færdige resultat, og så har jeg bare sådan det, men ja. Så. Ja, det... Ja. Jeg sidder og får idéer lige nu, så det er helt det er godt. Jeg tænker også på i forhold til det der med, at du selv siger, at de kunder, du har, og den her, du siger det der med tatovering er jo en personlig forbindelse, det er sådan en til en kommunikation af det. Yeah. Hvad er det, du også prøver at bygge op her i studiet? Fordi når man gør det, så bygger man jo også en stemning op, som bestemmer, hvem er det, der kommer til mig. Ja. Hvad er det, du går efter? Du må godt sige, det er bare mig, men så må du forklare lidt, hvad du er i forhold til det. Ja. Du har, jeg tror lidt, altså meget af det, du ved noget om, det er sådan, det ligger mig måske bare lidt, altså det er bare sådan, jeg er. Ja. Jeg tror, det er fordi, jeg tænker på, hvad vil jeg selv synes var rart at komme ved en tatovør, og så ligger det mig bare meget naturligt ind det her med, jeg gerne vil have folk er glade og trygge, og jeg lytter til folk, men jeg er bestemt også hård, fordi det er jo også mig, der, de kommer jo til mig for, altså det er jo mig, der er sådan, skal rådgive eksperten, altså på mit område, så jeg lytter selvfølgelig til, hvad kunderne har at sige, men for eksempel sådan noget med placeringer, og der er bare ting, jeg ikke går på kompromis med, fordi jeg har den viden, som kunden ikke har, ellers så kunne man jo selv have lavet det. Det er godt, ja. Så jeg tror, altså sådan, det er fordi, i min optik, synes jeg, der er lidt forskel på, og det ved jeg ikke, når man googler, men jeg synes, i min optik, der er lidt forskel på et studie, og så komme til en shop. Et studie er meget mere sådan, måske max 3-4 artister, der sidder, og oftest er det måske kun 1 eller 2 artister, der er der, og så er det. Og det er lidt mere hjemligt, lidt mere intim stemning, oftest åben efter aftale også. Det er ikke sådan noget med, at åben 10-18, du kommer bare ind, hvis du vil snakke, og så rejser jeg mig op og bliver forstyrret, og fordi vi skal snakke. Der er det meget mere efter aftale. Nu ved jeg nede fra Nyborg af, da jeg var dernede, at det var jo også, altså det var jo en shop, og men de reklamerede også med, at du kunne bare komme ned, hvor at der er meget mere sådan, du kan kontakte mig, ja, og så er det selvfølgelig svært, hvis ikke man kan finde mig. Ja. Nu siger du selv der, at jeg går bare efter det, som jeg gerne selv kunne tænke mig. Ja. Kan du forklare lidt, hvad det er? Ja, altså jeg kunne godt tænke mig den her, det jeg gør, det er hele vejen igennem fra, at personen eller kunden tager kontakten til mig, at jeg selvfølgelig er sød, og jeg håber, jeg virker sød og rar og venlig, og at hvis der er det mindste, jeg sådan, altså jeg bruger meget min sådan
fornemmelser, hvis det giver mening. Hvis kunden virker forvirret, når de skriver til mig, så er jeg meget sådan hurtig. Du kan bare komme ned til en designsnak efter aftaleklokken, så meget nemmere i stedet for, at altså sådan, så jeg prøver at mærke meget efter. Jeg er ikke bare sådan, det svarer jeg lige hurtigt på. Det er tit, jeg sådan læser kundens besked, og så svarer jeg senere. Og det er ikke fordi, jeg sidder og spekulerer over, hvad jeg skal svare, men mere sådan, det skal ikke bare være sådan en hurtigt svar, så får jeg svaret forkert, og så over det til en anden kunde, fordi så bliver man da utryg. Det vil jeg føle sådan, okay, ved hun ikke, hvad hun laver-agtigt. Så jeg prøver sådan fra start af hele tiden, at folk skal bare sige til, hvis jeg har nogle spørgsmål, og hvis det er deres første, vil jeg jo rigtig gerne have, at de kommer ned, ser stedet, så er man måske ikke lige så nervøs, når man kommer og bliver tatoveret, fordi så har man mødt mig, og man har set stedet, og kunne stille de spørgsmål. Så jeg prøver sådan at gøre det så sådan personligt som muligt. Og så sætter jeg altid, det er ikke altid noget, altså selvfølgelig får kunden en pris, men altså jeg vil hellere sætte en time længere af, og så ved jeg, at der er god tid til det, hvis der er noget, kunden lige bliver lidt i tvivl om, så kan vi lige tage det, at det ikke er sådan noget med, at der står en kunde ude og venter, så vi kan ikke blive færdige-agtigt. Der er jeg meget sådan, selvfølgelig, eller skal der være kunder i biksen, og jeg er kunder i biksen, men sådan, hellere lige bruge en time ekstra på et eller andet, hvis jeg kan mærke, at det er det, der sådan skal til. Så jeg tror, og det har jeg også, nu har jeg været på sådan et iværksætter, eller sådan noget økonomi-kursus en gang nede i Nyborg Kommune, der var gratis, og der var en, der også var sådan en markedsføringskonsulent, tror jeg det hedder, og hun, der kunne jeg jo godt høre, når hun snakkede, at hun var meget sådan, det går hun fordi sådan og sådan, altså hun havde nogle, altså hun ved jo hvorfor, hvor at der er meget sådan, ja, det gør jeg bare, fordi det føles rigtigt ud, sådan altså, så jeg prøver sådan at gøre det så, altså en til en, og at jeg håber, at kunderne føler, at jeg lytter og til hvad de siger, og så også at de selvfølgelig kommer herfra med noget unikt. Det der med at føle sig med for det er altid, det er en god ting. Ja. Også i de her situationer. Det giver også noget autoritet, noget autentisk og lignende i forhold til det, du kører her. Den dag i dag, og den kultur, vi har den dag i dag, perioden hedder den senmoderne kultur. Det behøver du ikke undre dig så meget over. Der er det her koncept, der hedder storytelling. Og storytelling, det er basic, at tidligere i historien, hvis vi bare går 3 generationer tilbage, så lavede vi alle det vores forældre lavede, og det var sådan, man var ikke rigtig personligt. Eller, det var sådan, ens skæbne var allerede sat, når du var der. Du kunne ikke ændre noget. Den dag i dag, så har vi alle sammen individer, og vi laver alle sammen vores egen ting. Og den måde, vi lever vores liv på, det er nærmest, vi fortæller en lille historie om os selv. Ikke også? Vi er ikke bare os. Vi er det og det og det og det. Ikke også? Vi er, hvad vi, den måde, vi præsenterer os selv på, det er ikke kun sådan, hvad vi gør lignende, det er også, hvilke mærker har vi? Og det behøver ikke engang være sådan fine mærker. Det siger også noget med en person, hvis de aldrig går med mærker. Jo. Altså alt det der, det hedder storytelling. Okay. Tatoveringer er en kæmpe part af det, åbenlyst. Fordi hvad er tatoveringer, hvis ikke individuel storytelling, dig der viser, det her det er mig. Ja. Når det kommer til hele det der med, et stort del af dit job er jo ufattelig vigtigt. Ikke også? Måske ikke på samfundsmæssigt niveau, ikke også på samme måde som du ved, hospitaler og alt det der, ikke også? Men det er ufattelig vigtigt til individet. Det er et ufatteligt stort pres, der egentlig er på dig i forhold til dem, du kommer ind hos dig. For det er jo ikke bare noget, de lige slipper af med igen. Nej. Det er rigtigt. Og det er jo også derfor, at den der tillid er kæmpestor, og jeg spørger altid, hvis der kommer nogle nye ansigter ind ad døren, eller nogen, jeg har skrevet med, jeg spørger, om jeg går besked, men når de så kommer ned til eventuelt en booket tid, så spørger jeg jo faktisk tit sådan, hvor har du fundet mig hen? Og der har jeg aldrig googlet det, jeg så kan ret i. Men det er altid, jeg har prøvet 2 gange, at nogen har kørt forbi herude, og så de noget, og så kørte de ned og så det-agtigt. Det har jeg 2 gange oplevet her med mine vinduer, men ellers er det mund til mund, og allerede der tror jeg, at hvis de kender nogen, jeg har tatoveret, så allerede der er der noget tillid, tror jeg, fordi de kender jo den person rigtig godt, og den person har anbefalet mig. Så
altså, der tror jeg springer lige et step over, Ja. hvis man kan sige det, i forhold til, at så er jeg allerede lidt inde i varmen. For det er jo enormt vigtigt, som du selv siger, det er jo noget, der er der for altid. Og som du selv siger, det folk også får lavet, det kommer jeg også lige til at tænke på nu, når du fortæller det der, det er jo også førhen, igen 10 plus år siden, der kom du bare ind, bladrede dit katalog, pegede på den der, og så er den blevet lavet mange gange før. Den næste kunde kan pege på præcis den samme, og der blev ikke lavet nogen ændringer. Det var bare den på med dig, og så ud af døren. Hvor i dag er det jo meget mere personligt, og jeg gør også meget for sådan at kunne gøre det lidt mere personligt for kunderne. Men det tror jeg også, fordi jeg har nogle år som tatoverer nu, at jeg sådan også sådan, at det falder mig bare meget naturligt, hvis jeg ved, at det her vil de have lavet. Jamen, har du et eller andet, er det et forbogstav, eller er det din mormors gamle vedhæng i halskæden, der skal med ind, eller du ved, et eller andet, hvor jeg tit kommer med nogle ord eller inspirationsbilleder, som så, altså jeg kan godt lide den der pingpong imellem os, mig og kunden, fordi især hvis jeg ikke har tatoveret dem så mange gange før, så kender jeg jo ikke alt om dem, så er det jo meget rart, at man sådan kan pingpong for at finde ud af, hvad vil være den bedste løsning for personen eller for kunden. Ja. Nu nævner du selv det her med, at man plejede bare at komme ind, og så bladrede man, så pegede man, så sagde man, det der spøgelse, det er den der. Og nu er din Big Show, dit studie, det er jo, fordi det kun er dig, er jo en direkte afspejling af dig. Og det vil også sige, at dine moraler inden for det her, det er jo også en direkte afspejling af studiets moraler. Så nu er det ikke fordi, at det her, jeg hænger dig ikke op på det her, så du skal endelig ikke være bekymret for at sige et eller andet, hvor du siger, burde jeg sige det her? Det er bare sådan ren og skær, sådan, jeg afspejler det. Hvad er din... der er nogle tatovører, der er virkelig meget imod det der jo med at lave noget, der er lavet før. Ja. Hvor længere du på den skala? Helt sikkert, jeg laver, altså det er tit, jeg beder om inspirationsbilleder fra kunden, og oftest de billeder, de sender, det er tatoveringer, det er ikke et billede af, et rigtigt, nu kigger jeg bare det et rigtigt græskar, så er det jo et billede af en tatoveret græskar. Så det beder jeg altid om for at vide, hvor er vi henne nogenlunde stilmæssigt, og så tager jeg aldrig det der og bare printer og laver det. Der gør jeg det til mit eget. Nogle gange er der lidt nogle begrænsninger på, hvor meget man kan gøre det til sit eget. For eksempel hvis nogen gerne vil have skrevet sit navn eller kattens navn eller et eller andet, så er der ligesom nogle skrifttyper, hvor vi kan lege lidt med og gøre det lidt anderledes, men ofte så falder kunderne nogle gange lidt for de samme skrifttyper. Men der gør jeg jo mit for at vise noget forskelligt, også for der er så mange forskellige, så der er jo ikke nogen grund til bare at tage den lette løsning og vise de 3 første, som jeg jo typisk godt ved, hvad kunden falder for, så kan man jo godt finde noget, der er lidt anderledes. Også fordi det er jo også nederen at sidde i bussen og så, der er bare 4, der har den samme skrift, ikke? Altså, så jeg gør altid, jeg laver ikke noget, hvor jeg ikke har lavet ændringer, eller gjort det til mit eget. Det er bare sådan en regel, synes jeg. Altså, der er der mange, der kører sådan noget walk-in. For eksempel, da jeg var nede i Nyborg, der var det jo bare print, lav ud af døren til 400 kroner, 500 kroner. Og nu når vi lige snakker om det der med kunderne før, men det er heller ikke, altså, ikke fordi jeg skal lyde arrogant, det kan jeg jo kun sige, fordi jeg er så heldig, at jeg kan... Jeg lover dig, jeg kommer ikke til at tage det så meget. Nej. Altså det er jo kun fordi, jeg er så heldig, at jeg har kunder nok til at kunne sige det, men jeg er slet ikke interesseret i de der walk-in-kunder, og da jeg var nede i Nyborg det sidste år, jeg var jeg heller ikke interesseret i det. Der havde jeg snakket med chefen om det, fordi jeg kan ikke så godt lide processen, det foregår på, og det er meget sådan... vågner bare op, okay, jeg ser en tatovering. Det bliver lidt hurtigt, det der bladre bare peger ligesom førhen, og det er ikke, altså, det synes jeg ikke er fedt at lave. Det synes jeg ikke er sådan kunstneristisk. Så det er jo dem, også ved at jeg ligger lidt ude, har jeg ikke sådan kunder, der bare kommer gående ind fra gaden, som man har, hvis man ligger midt i en gågade, som typisk er en shop. Så jeg synes, jeg gør altid noget anderledes, og nogle gange, så er det jo lige den der middelmåde vej med, at det skal jo ikke være noget, der afviger for meget fra, hvad kunden ønsker, men heller ikke noget, der ligger for tæt op på det, de ønsker. Men der synes jeg, at kunder har haft forstående kunder, som synes, det er fedt, at jeg har kommet med mit take på. Så det er jo dejligt. Ikke for at komme så meget tilbage til målgruppen. Jeg ved godt, at du ikke er så begejstret. Jeg er lidt nødt til at prøve at... Ja, selvfølgelig.
du siger jo det her, at du ikke rigtig føler, at der er nogle bestemte folk, der kommer til dig. Det er også helt fair, at du ikke kan være sådan lidt, de er alle sammen sådan her. Vel? Ja, og ja. Derfor, du har nok egentlig, hvad man vil sige, at du har mange forskellige målgrupper. Men Ja. hvis du nu skulle prøve lidt at lave en karakter her, og det betyder ikke, at du skal have alle dine kunder med, der kommer åbenlyst nogen, der ikke vil passe, men hvis du ligesom skulle prøve at lave nogle kategorier, hvor du vil sige, jamen jeg får mange af dem her, og også mange af dem her. Det kan både være personen, der kommer, det kan også være den slags tatoveringer, de vil have lignende. Er der så nogen, der kommer, du ved, der kommer igen? Ja, altså sådan... Jeg ved godt, det er virkelig et svært spørgsmål. Ja, altså jeg synes... Altså hvis man deler dem op i alder, så har jeg jo helt klart flest, der er under 80 år. Ja. Men det er virkelig et spring, så nogle gange har jeg nogen i 60'erne. Men jeg synes sådan... Ja, det ved jeg ikke. Altså jeg synes sådan, dem der kommer, som for eksempel lige er blevet 18-19 år eller sådan noget, det er sådan oftest lidt det samme, de får. Eller ikke det samme, de får lavet, men sådan samme sådan genre, at det er ikke så tit, jeg oplever, det sker nogle gange, men ikke så tit, jeg oplever, at det er dem, der lige kommer og vil have et stort motiv på armen. Jeg synes, det er lidt svært at... ja, det ved jeg ikke. Altså sådan, jeg tror sådan kvinder plus, ved jeg jo ikke helt præcis, men plus 40 måske, tror jeg. Sådan, der synes jeg også lige, det er nok den eller det er nok den gruppe, jeg lige sådan kan danne sådan en lidt mere sådan præcis beskrivelse af, tror jeg. Jeg synes altid, de er mega seje. De kommer altid bare med mega meget sådan, har børn og alt muligt, og mega voksne, og de får ofte sådan noget fint noget, synes jeg, altså, det er jo ikke bare lige en kæmpe løve eller sådan noget, så er det sådan noget feminint løve eller et eller andet. Jeg synes, det er lidt svært at sådan skulle... Ja. Må jeg kaste nogle ting i hovedet på dig, så kan du bare sige, det er helt forkert, eller hvad meget gerne. Jeg har jo scrollet lidt på din Facebook-side og lignende. Ja. Og jeg lå mærke til, at der var mange, der kom og fik. Jeg ved godt, det er relativt normalt i branchen, men det er bare, jeg lå mærke til, at der var mange, der kom og fik det ved dig. Der var mange, der kom og fik tatoveringer i ære af børnebørn eller børn. Ja. Specifikt. Du ved, ære andre mennesker. Og jeg lå også mærke til, at du havde i forhold til andre tatoverer, jeg har kigget på, for jeg skal jo lidt kunne sammenligne dig med resten af branchen. Ja. Jeg lå også mærke til, at jeg synes, du havde en del ældre klientel, specielt ældre kvinder. Ja. Så hvis ja. Og nu siger du også har unge studerende. Jeg ved ikke, om det er bare, fordi du ikke lægger så mange af dem op. Det var bare ikke lidt der, jeg faldt. Men, men hvis jeg ligesom skulle prøve lidt root og karakterisere dem, så vil jeg nok sige, at du måske kunne sige, at dine hovedmålgrupper ville være yngre mennesker, der leder efter en fast tatovør. Det vil være de der studerende, der kommer ind og får deres første. Ja. Og så middelaldrende og op, kalder vi dem lige hurtigt. Modne kvinder, modne mennesker, der får lavet personlige tatoveringer. Og så har vi lidt alt muligt andet, som jeg ikke lige helt kan få placeret. Men en diverse kategori. Ja. Det synes jeg ikke lyder helt forkert, men det tror jeg ikke, fordi jeg poster ret meget. Jeg poster stort set alt, altså jo mindre kunden siger, at de helst ikke vil have det på nettet. Så jeg poster stort set alt. Ja. Så det tænker jeg, du har helt ret i, og ja. Men jeg synes også, at jeg har jo aldrig rigtig tænkt over det. Jeg registrerer dem bare og tatoverer dem, og så... Det er bare sådan, du er nice, okay. Ja, lige præcis. Det er ikke sådan noget, jeg sådan har tænkt sådan meget over, men jeg sagde jo også det der med, at det var meget sådan, sådan lidt ældre, eller ikke, men plus 40 kvinder, og det lyder nok meget rigtigt med det, du siger. Men jeg tror også, det er fordi mine uger varierer så meget. Altså der er lige nogle gange, hvor jeg sådan tænker, okay gud, jeg har kun haft mænd den uge her, eller jeg har kun haft damer, eller et eller andet. Men sådan, hvis man sådan tager et år, så er det måske... jeg synes sgu det... Jeg har nok flere modne kvinder, end jeg har 18-19-årige, men jeg har også på min side, dem der henvender sig, er det også typisk, hvis jeg kan se, at det er nogen, der er unge, måske deres første tatovering, at de synes, jeg er for dyr.
og så smutter de højst sandsynligt ind til Ingan Mor, eller Nordegard, eller hvad det Tattoo Fashion, et eller andet. Og får en lærlingepris, eller et eller andet walk-in-tilbud til 400 eller 500 kroner. Så ikke arrogant, men når jeg har de andre kunder med mig, som jeg er mega glad og taknemmelig for, så er det i hvert fald, altså det rører mig ikke, at de tager derhen, fordi jeg ved, hvad jeg kan, jeg ved, hvad for en oplevelse de får med mig, kontra et billigere sted. Så i starten gjorde det lidt ondt, hvis de var sådan, at jeg kan få den til, jeg ved godt, nogen siger det også for at prøve at presse, men der er meget, altså det er den pris, og der er en grund til, at at det koster 800 kroner, det er materialer, og alt det skal, altså det hele skal jo kunne køre rundt, så, og jeg ved, hvad jeg, Du ved, hvad det må være. Eller nu siger jeg men det tænker jeg da i hvert fald, at det fungerer. Jeg valgte sådan at lægge mig ikke på lærlingepris, for jeg er jo ikke lærling, men heller ikke sådan 1000 kroner for en time, så tænkte jeg 800 var meget fint. Og så kan man godt se, hvis det er ens første, og man skal have lavet et lille hjerte, 800 kroner, så tager de ind til, men så har jeg til gengæld også nogen, der kommer, og så skal jeg rette op på det nogle gange. Så bliver det ikke en særlig billig tatovering. Så jeg tror, du har ret i sådan kvinder plus 40, måske sådan cirkus. Nu er det jo ikke fordi, når jeg siger det her, så er det jo ikke fordi, jeg tænker, at du er interesseret i at skubbe folk væk. Og det er jo også det der, hvad du siger, om jeg har jo ikke som sådan en målgruppe, eller en bevidst målgruppe. Men når du siger det der, så lyder det jo også lidt til, at hvis du skulle markedsføre dig lignende, det du prøver at ramme, er jo ikke nødvendigvis de unge, der leder efter første tatoveringer. Så det er jo heller ikke dem, du prøver at markedsføre dig til. Jeg prøver bare lige at finde ud af, hvor jeg hiver mig selv hen her. Så det ville nok også være det andet. Du siger også det andet med, her med, at du har jo mange, for eksempel, oplever du har flere kvindelige kunder end mandlige kunder, for eksempel? Jeg tror, det er... jeg tror, det er halv, tror jeg altså faktisk, hvis ikke... Men jeg kan jo prøve, for jeg har jo, jeg kan jo prøve bare lige, ikke lige nu, men sende det til dig, hvis det er, men der prøver at gå tilbage i min kalender, for eksempel sidste år, så der står navne, bare lige for at prøve sådan cirka tal. Fordi jeg tror, jeg vil skyde på måske lidt flere mænd end kvinder, men jeg vil gerne lige, for det er faktisk lidt nysgerrig på også. Det kan jeg jo prøve at sende til dig. Jeg kan bare lige scrolle sådan lidt hurtigt igennem det, lige prøve at se, hvor mange mandenavn kontra damenavn. Det må du meget gerne. Ja, det gør jeg. Og ellers så går jeg også, du siger, du poster næsten alt, så går jeg også bare ind på Facebook, og så kan jeg selv lave min egen lille statistik, kører det der. Ja, det er rigtigt. Der er bare nogle placeringer, hvor man selvfølgelig, hvor det måske kan være lidt svært at se, om det er en mand eller det. Men behøves det være 100% korrekt? Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg tænker, den går. Men jeg vil give dig ret i, at jeg tror, det er fordi, jeg virkelig elsker, at det er sådan et bredt spil. Jeg elsker, at det ikke kun er det samme, jeg laver, hvis det giver mening. Det er hele tiden nogle nye, der kommer ind ad døren. Eller ikke nogle nye, men det tit kommer de igen. Men det er ikke bare kun mænd på 50 år eller et eller andet. Jeg elsker det alt forskelligt. Også, som du nok også kunne se på min Facebook-side, der er nogle tatovører, det er oftest også nogle, der måske bliver sponsoreret eller et eller andet af et tatoveringsbrand, men hvor de kun laver den her stil, altså det er deres egen stilart, og kunderne kommer kun til det, hvor der er meget bred vifte endnu. Det kan jo være, at jeg om x antal år siger, nu vil jeg kun lave det her, men så sker man jo også en del væk på det grundlag, ligesom nogen siger, jeg kun arbejder black and grey. Det er kun fedt, hvis man ved det, og så skal man jo heller ikke lave det andet, hvis det ikke fungerer, men jeg kan virkelig godt lide, at det er forskelligt, det jeg laver nu i hvert fald. Kan jeg spørge, hvad det var, der fik dig til sådan at godt at kunne lide? Du siger det med, at du elsker at tegne og lignende. Hvad var det ellers, der drag dig til tatoveringsbranchen? Altså, som sagt, mine forældre og min storebror er altid blevet tatoveret, så det har aldrig været sådan en fyting, ligesom i nogle familier, hvor det er forældre, det er meget sådan, nej. Der har det altid været noget godt, og noget, der var helt okay og acceptabelt. Så så det der med, at jeg bare tegnede, og så var det, at hvordan var det så? Jeg fik mine første 2 tatoveringer som 17-årig, så jeg er jo mega dobbeltræs nu, at tatovere ikke unge under 18. Men jeg fik mine 2 første som 17-årig, og så blev jeg bare mega bit af det.
og begyndte at se en masse YouTube-videoer om det, og begyndte at følge nogen på Instagram, og altså nogle tatovører, og og så var det, jeg bare prøvede at købe sådan et starter-sæt hjem. Og så sad jeg faktisk hjemme på værelset med sådan en billigt Kina inden for Killer Ink-sæt, hvor at man lige havde de basic farver og på øvehud. Og så øvede jeg derhjemme på skrivebordet, der blev jeg stadig hjemme. Ja, og så var det, at jeg mærkeligt nok havde en familie og venner, der gerne ville lægge ud til. Ja, så det ville jeg jo aldrig nogensinde gøre i dag. Jeg anede jo ikke, hvad jeg lavede. Altså. Og så men jeg øvede jo så på øvehud, som så gjorde, at jeg gjorde det hver dag efter skole, når jeg kom hjem fra HF eller GmbHF, og så var det, at jeg prøvede at tage ned i Nyborg-butikken, som jeg startede lære i, så prøvede jeg at tage ned og spørge, om jeg måtte prøve at komme efter skole, for sådan at se, om det var noget for mig. Fordi jeg vidste jo godt, at det jo ikke kun er at sidde og tatovere, der er en masse bagved, men hvad er det så, der ligger bagved? Og så måtte jeg gerne det, så det var mega fedt, og så lærte jeg jo dem lidt at kende og komme lidt ind i varmen på den måde, så det var mega fedt, de sagde ja til det. Ja, så, og så da jeg var dernede, der tænkte jeg bare, det er bare det, jeg skal. Altså, der var jeg bare ikke et sekund i tvivl. Jeg tror, altså, jeg har jo ikke vidst, sådan, da jeg gik i 8. klasse, jeg skal være tatovør. Jeg vidste bare, at jeg skulle noget kreativt. Jeg startede også efter 9. klasse ude på noget, der hedder digital media, sådan noget programmering og 3D-animation og sådan noget. Så jeg har altid vidst, at jeg skulle noget kreativt. Jeg tror, det var det der med, at jeg fik min første, så den satte det lidt i gang. Og så også, at mine forældre, de ikke var negative omkring det. Det tænker jeg også har spillet en rolle. Jeg tror, det havde været sværere at tage sådan en springet som tatovør, hvis det var, at ens forældre bare var sådan, det skal du ikke blive-agtigt. Så de har altid været støttende. Det er dejligt. Fantastisk. Ja, det er det altså. Vi har snakket meget kort, og du må endelig sige til, hvis du har flere tanker omkring det, den måde, at tatoveringsbranchen har udviklet sig på fra tidligere til den dag i dag. Ja. Og også det der med, at det for eksempel er acceptabelt at have tatoveringer på arbejdspladsen og lignende. Ja. Hvad gør du af tanker om, hvad håber du, at branchen og kulturen omkring det rykker sig henad fra nu til fremtiden? Altså jeg håber, vi selvfølgelig når helt i mål med, at det er helt okay, fordi det er jo ikke alle steder endnu, synes jeg. Og det er også derfor, jeg tit godt kan lide at spørge mine kunder, sådan, hvad de arbejder med. Og fordi der er nogle kunder, der kommer ned, og så er de sådan, den skal sidde her, for så kunne dække den. Okay, hvad arbejder du som? Sådan, altså, og der var nogle fag, hvor det ikke er helt okay, men jeg tror også, det kommer ind på arbejdsplads. Fordi jeg har også haft tjenere, hvor de gerne måtte have tatoveringer, og jeg har haft tjenere, hvor de ikke ville have, at det gik længere end hernede til. Så jeg håber, at vi på et tidspunkt når sådan helt i mål med, at det er helt okay. Også altså, synligt højere oppe, sådan fra halsen af og op, at det ikke kun er... Jeg synes, det er ved at blive mere okay, at folk har en lille en på fingeren, eller bag øret, eller du ved, et eller andet, men nu min kæreste, han har haft en hals og baghoved, og det er jo... Jeg lægger jo ikke mærke til det længere, men man kan jo godt se, når vi er ude at handle, så er det jo selvfølgelig ham, de kigger på, men... Men det gør man jo, altså havde personen grønt hår, havde vi også kigget, ikke? Altså sådan, så, men jeg synes egentlig, vi er et sådan, eller jeg fornemmer det lidt, at vi er sådan et ret okay spot i forhold til, at stort set alle typer mennesker bliver tatoveret, og at det er okay at få det synlige steder også. Så håber jeg, at vi også når i mål med, nu når jeg lige sagde, at altså, her, det er jo ulovligt at tatovere i Danmark. Jeg håber, det bliver ændret, sådan så at man må helt selv bestemme, om man vil have en tatovering bag øret, eller i hovedet, eller et eller andet. Hvad med omkring branchen selv? Fordi kulturen inden for branchen har jo også ændret sig ufattelig meget. Jeg sidder lige og tænker på, at der måske nok ikke... var lige så mange kvindelige tatovører, for eksempel, for bare 10 år siden. Ja, det er rigtigt. Jeg har også nede i Nyborg haft mange flere mandlige kollegaer igennem de år, end kvindelige kollegaer, men jeg synes også, nu er jeg medlem af sådan en brancheforening for os tatovører, og der synes jeg også, der er flest sådan aktive mænd, der sådan skriver noget, men der er også kvinder helt sikkert. Jeg ved faktisk ikke, men det kan jeg jo egentlig gå ind og se ind på registret, hvor mange kvindelige, der egentlig er registreret tatovører,
men jeg synes, der er flere og flere i hvert fald, at det ikke er mærkeligt, at kvinden også kommer ind og siger, hun er tatovør. Jeg synes ikke, vi skal overtage det. Jeg synes, begge ting kan noget, så, men det er jo fedt, det er sådan, at nogenlunde halv. Man kommer jo med noget forskelligt, om man er mand eller dame. Så jeg tror, jeg bare allerede fra da jeg startede i lære til nu, da jeg startede lære, var der jo ikke noget krav om hygiejnekursus. Der skulle jeg bare komme. Jeg fik en kontrakt, så var jeg der-agtig. Selvfølgelig var der noget øvelse, men der er jo ikke lov om, at jeg skal sidde på øvehud i x antal tid. Jeg skal igennem de her øvelser, og før jeg kan det, så kan jeg gå i gang på rigtig hud. Det er der jo ikke noget, det er der stadigvæk ikke, men nu er der jo så heldigvis kommet det her med et lovpligtigt hygiejnekursus for os tatovører. Der er kommet en masse lovgivning omkring håndvask og alt det her. Så det synes jeg jo er mega godt. Nu ved jeg ikke, om det bliver for mærkeligt, men der, hvor jeg synes, der er en gråzone, det er, at alt, hvad du ser, kan du købe. Du kan bare gøre det derhjemme, hvor jeg ved godt, eller jeg ved sgu ikke, altså hvis man nu havde sådan altså man har jo når man er registreret tatovør, har vi sådan et testnummer, eller stedet har et nummer, og man selv har et nummer, hvis man så kunne oplyse det for eksempel få lov til at købe nålene, eller du ved, et eller andet. Jeg ved godt, man aldrig kan stoppe det helt, men man ved jo godt, at der er nogen, der sidder derhjemme og tatoverer, og det er jo ikke fordi, jeg sådan føler, at det er konkurrence. Jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, fordi at alt det også registrerede tatovører står indenfor, det skider de jo ligesom højt og flot på, og ødelægger det lidt for os andre. Jeg synes, det er godt, der kommer kontrol fra Sikkerhedsstyrelsen af, men jeg ville ønske, der var mere sådan, eller der kommer mere samarbejde imellem tatovører og styrelsen, altså Sikkerhedsstyrelsen og for eksempel Miljøstyrelsen og sådan noget i forhold til blæk, at det ikke bare er sådan noget mudderkast, men at man sådan kunne gå i mere dialog med hinanden. Det kunne være fedt. Det leder mig lidt over til det næste, som nok også bliver noget af det sidste her, som er, det er jo ikke kun, jeg sidder også og tænker sådan på stemningen iblandt tatovører, fordi at hvis vi kigger tilbage, så plejede tatovering virkelig at være sådan, det er kun den her ene ting, og det er jo så blevet mere og mere flydende, men der er jo stadigvæk mange tatovører, som har en kedelig holdning, og meget sådan, måske konservativ, traditionel holdning om, at tatoveringer er den her ting, og det skal kun være den her ting. Tanker lignende, du... Ja, altså nu, jeg kender ikke nogen, der er sådan, men jeg tænker, at man har hørt om det før. Jeg synes ikke, de spærrer ben for, altså jeg oplever ikke, at det der ødelægger noget for andre, at det sådan, det ved jeg sgu ikke, altså... Der var jo det der i kontant, hvor der var nogen, der ikke var registreret og sådan noget. Ja, og det er jo sådan nogen, når sådan nogen kommer op, så bliver der jo dårligt lys på hele branchen, og det er jo sådan noget, der sætter en spids i kog, fordi der er så mange, der har styr på det. Det kommer der jo ikke op i medierne, at så mange er registreret, så mange får godkendte besøg, og hver gang de er der. Det kunne også, så jeg synes, sådan synet på tatoveringer fra tatovører, og også stemningen imellem, også tatovører, synes jeg er gode. Det er jo bare min hånd. Jeg synes i hvert fald, nu tænker jeg mest lige på den der brancheforening, hvor det er også primært sådan over Facebook. Der er sådan en Facebook-gruppe, hvor vi er inde i, og det er sådan lukket. Jeg synes, man kan pingponge godt med hinanden. Det er ikke sådan noget mere, det vil jeg ikke svare på, fordi du er en konkurrent. Der synes jeg, at vi er meget sådan konkurreliga, eller hvad skal man sige? Altså sådan, at vi sådan hjælper hinanden med alt muligt forskelligt med, hvad for en lampe synes I er god, og hvad sagde Sikkerhedsstyrelsen, har I oplevet, de gjorde sådan og sådan, da I havde besøg af dem til, har I prøvet en kunde ikke ville betale, alt sådan noget, og så bliver der ellers bare kommenteret svar til det, sådan, så man kan have en dialog og hjælpe hinanden, og det synes jeg er mega fedt, at der er sådan et fællesskab. Det fandt jeg faktisk først her for, var det der startede op, tror jeg. Ellers vidste jeg ikke. Når der ikke er godkendt sådan nogle uddannelse i Danmark, så er der jo ikke sådan noget, hvor man ved, og hvor man kan gå hen og få, så er det igen mund til mund, eller man falder over et eller andet og tænker, gud, og jeg er så glad for, at jeg er kommet derind. Ja. Okay.
Fantastisk. Jeg tror, det var nogenlunde det. Ja, ellers siger du til, Amanda, hvis Ja. der er noget... Det kan godt være, at jeg skriver senere her.